Nissen, en 1-0 sejr over Brabrand her i pokalen, og drøm lever vi videre. Du var dagens enlige målscorer, ligesom, ikke ligesom, men du afgiver kampen, ligesom du gjorde mod Esbjerg. Er det her bare en turnering, der passer godt til dig? Det ved jeg ikke. Sådan som det ser ud indtil nu, så har det været det jo. Men som sagt, det er jo en holdindsats. Altid. Uanset hvilken turnering det er. Banen i dag, vi spillede hop i lørdag, der snakkede Wichmann meget om, at banen var dårlig. Hvordan var den i dag? Hvad gjorde det ved vores spil? Jamen, jeg tror egentlig ikke, den havde forbedret sig så meget siden i lørdags. Der var vist også blevet spillet en kvindekamp heroppe om søndagen. Så ja, det gjorde det samme som i lørdags med. Det egentlig blev mere og mere på deres præmisser med lange bolde op og egentlig bare en masse duelspil. Og hvordan synes du sådan en kamp med mange dueller passer til dig? Både og. Altså i forhold til mange dueller, så hvis den bliver spillet i bagrummet, så har jeg jo hurtigheden til at løbe frem. Så på den ene måde, så gør det ikke rigtig noget, at det er en duelkamp. Men på den anden side? Så vil man selvfølgelig hellere spille på en lækker græsbane i Kolding, og så du kan spille en masse fodbold og spille langs jorden. Du får den prikket ind lige inden pause, og det er altid et godt tidspunkt at score, men for dig personligt, hvad tror du, det her kommer til at betyde for dig? Jo, men altså, det er jo ingen hemmelighed, at jeg er i Kolding for at få en masse spilletid, og for at rykke os så langt som muligt. Så for mig der er det selvfølgelig rigtig vigtigt at vise mig selv godt frem, og det synes jeg, jeg gør i dag. Men som sagt, så er det holdet frem for min egen indsats, så ja. Og hvordan tror du det her med, at vi nu er videre, vi får en sejr, hvad kommer det til at betyde i truppen internt? Bygger vi os selv op og tror mere på os selv efter sådan en indsats? Jeg tror i hvert fald, det er det her, der er et triggerpunkt i forhold til både divisionen, men også videre i pokalturneringen, at det er et triggerpunkt i forhold til, at vi har ikke, altså i forhold til, hvad vi ligger for dagen, så har vi ikke fået nok ud af det, synes jeg. Men jeg føler, at efter Esbjerg-kampen gjorde vi det pisse godt i HIK, og det burde kunne blive det samme nu. Og lige her til sidst, Rasmus. Nu er vi videre til fjerde runde af Sydbankpokalen. Ønskemodstander for dig, hvem er det? Jeg tror, det må blive min egen klub OB, at der kunne blive ønskemodstanderen. Og hvis ikke det kan lade sig gøre, så bare et Superliga-hold, hvor vi kan komme ned og måle os selv mod de bedste. Wichmann, 1-0 sejr over Brabrand i dag. I lørdag sagde du til mig, at det var mere af det samme, der skulle til for at få sejren i hus. Var det bare det, der var opskriften i dag? Nå, altså opskriften på succes mod dem var det samme som i lørdags. At vi så udfører det lige en my bedre i hele kampen, er jo selvfølgelig udslagsgivende. Første halvleg ligner faktisk meget i lørdags. Forskellen var, at vi fik scoret. Igen kunne vi have scoret flere mål. Og i anden halvleg var der stor forskel, fordi der gik vi ikke over og blev for, hvad skal man sige, emotionelle i forhold til, hvad de kom med Brabrand og hvilede i, at det er sådan, de er. Og det var den helt store forskel, og der skal vi selvfølgelig have lukket kampen noget før. Så det er mange af de samme overskrifter, som i lørdags, bare at vi står med et bedre resultat, forstået på den måde, at vi var lidt skarpere i de gyldne sekvenser, som Brabrand kommer med. Fordi at det er igen ikke noget, de kommer næsten ikke til noget som helst. Så igen er det jo over de sidste 6 kampe, totalt solidt forsvarsspil og defensiv struktur, vi har fået. Og nu kommer vi i forhold til det her. Det er jeg sikker på, at de her ting avler hinanden, og så skal vi til at score nogle flere mål. Det meste af første halvleg, når Brabrand i hvert fald kom til noget, så var det deres lange indkast, det var deres dødbolde, som du også nævner. Er det noget, nu ved jeg, at vi mødte dem i lørdag, så vi ved det, men er det noget, vi har trænet ekstra meget op til, altså være aggressive i vores eget felt? Nej, men vi træner helt hjernedødt meget på standardsituationer, så det er ikke noget, vi lige har nået at træne ekstra på. Men det er det her, Brabrand kan. Det er det, de kan få bøvlet kampe, de kan få rigtig meget ud af ingenting, både materielt, men også i kampene. Altså, der er jo ikke rigtig noget, der er for dem i den her kamp, men alligevel så kan de jo kylde den ind og spille på de præmis, altså de forser, de har, det er de mega gode til. Og det er derfor, de alle hold bøvler med dem, og de har fået relativt mange sejre i ligaen. Så det er igen bevidner om, selvom folk de står og kigger Brabrand og sådan noget, det bevidner om helt vanvittig stærk indsats, at vi har holdt dem på, ja hvad har de, vi holdt dem på, en chance tror jeg i 2 kampe, så yes. Og vi lykkes med at skabe chancer mod dem, selvom de normalt er meget svære at skabe chancer imod. Er det bare
nu siger jeg bare, men er det bare, at vi bliver ved med at gøre det, vi er gode til, eller indstiller vi os på, at de spiller på en bestemt måde? Altså, man skal også huske på, at det, når vi kigger her på Kolding IF, og hvor vi er henne, og man kigger på tabellen, selvom vi er meget fokuseret på det inde på banen, så det er klart, så står det jo ikke til måls. Og det står især ikke til måls med det, jeg ved. Det er, vi er det hold i rækken, der kommer til anden flest chancer og skud på mål. Vi er det hold i rækken, som får færre chancer imod os. Så at vi er der, hvor vi er i turneringen, er ikke noget, der kan gå i længere tid, fordi at det siger al logik, at det ikke kan blive ved sådan her. Så vi bliver klør på, og så bliver vi skarpe foran en kasse, og så kommer vi til at blæse afsted. Men vi skal være ydmyge, vi skal være fokuseret og koncentreret, og det gør jeg mit bedste til, at drengene de forstår.